Ja. Jamen det var sådan, det stod inde i hundeskoven. Og jeg er ved at filme dig. Ja. På fødselsdagsturen. Se hvor godt hun holder sig, og hun er 20. Ja, hvad var det han fik? Ah, hvad var nu det? Ja. Ah, ja, så er det altså ikke nemt. Ja. Nej, det var bestikkelse, så nu kan I godt lave noget. Jeg styrer ham ikke så godt med en hånd. Sådan.